I en herregård fyldt med luksus og ensomhed lever en millionær hjemsøgt af minderne om datteren, som forlot hende for mange år siden. Under rengøringen finder hendes nye hushjælp et glemt halskæde og lægger det på bordet uden at ane, hvad det repræsenterer. Når arbejdsgiveren ser smykket, får hun chok og afslører, at halskædet tilhørte hendes forsvundne datter. Men det hushjælpen bekender legetter på, forvandler fuldstændig livet til de to og gør alle målløse. Morgensolen brød frem over skyskraberne i Oslo, da Helene Vasconcelos betragtede byen fra det store vindue i taklejligheden sin på Karl Johans gate. I en alder af 58 utstrålte hun en naturlig elegance, med grått hår upåklagelig satt upp i en diskret knute og klæder som vitnet om hendes raffinerte æstetiske sans. Hendes brune øjne, gennemtrængende og analytiske, scannede bylandskabet, som om de vurderede endnu et område for opkøb. Vasconcelos ejendomsudvikling havde ikke blivet en af Norges største udbyggere ved en tilfældighed. Hver aftale, hver kontrakt, hver kvadratmeter byggede bare præg af Helenes næsten obsessive beslutsomhed. Mens hun nippede til sin importerede premiumkaffe, gennemgik hun mentalt dagens agenda. 3 møder med investorer, en videokonference med internationale partnere og interviewet for at ansætte en ny hushjælp til herskabshuset i Holmenkollen. Enke i 3 år havde Helene aldrig ladt sorgen over ægtemanden påvirke hendes professionelle rutine. August havde været en loyal følgesven, men havde altid vidst, at for hans kone kom forretninger først. Herskabshuset på 2.000 kvadratmeter, der de boede, blev stille efter hans bortgang. Tomheden var imidlertid ikke ny i Helenes liv. 15 år tidligere havde hendes eneste datter, Beate, rejst til London efter en ødelæggende krangel. Hovedårsagen til uenigheden var en hemmelighed, Helene vogtede nidkært. Et sår, hun foretrak ikke at røre ved. Siden dengang var kontakten mellem mor og datter begrænset til formelle bursdagskort og generiske meldinger på højtidsdager. Helene konsulterede armbåndsuret, sit, et uvurderligt schweizisk ur, og bestemte, at det var på tide at dra til herskabshuset. Hendes personlige assistent Robertine havde allerede organiseret CV'ene til kandidatene til stillingen som hushjælp. Den sidste havde sagt op efter bare 2 måneder, ude af stand til at håndtere arbejdsgiverens perfektionisme. Helene brydede sig ikke om udskiftingen. Hendes prioritet var fremragende kvalitet. På vejen til Holmenkollen, i sin pansrede Mercedes kørt af Joachim, en betroet chauffør i over et 10 år, gennemgik Helene dokumenterne om det nye opkøbet på Sørlandskysten. Et luksushotelkompleks, som lovede ekstraordinær afkastning. Fru Helene via fremme, kundgjorde Joachim, idet han parkerede foran den imponerende elektroniske porten. Vasconcelos herskabshuset med sin moderne arkitektur skilte sig ud i den trekantede gaten. Den omhyggeligt vedligeholdte hegn, den centrale fonten og den imponerende facaden virkede hentet fra et interiørmagasin. For Helene var det imidlertid bare stedet, hun sover af, og til tok imod forretningspartnere. Det havde aldrig været et hjem siden Beates afrejse. Da hun kom ind, lagde Helene mærke til den næsten absolute stilheden, kun brudt af lyden af hendes egne hæler mod det importerede marmorgulvet. Robertine ventede på hende i hovedstuen med en mappe, som indeholdt information om de 5 kandidaterne, som var valgt ud til interviewet. Godmorgen, fru Helene, hilste Robertine og overrakte hende mappen. Interviewen er sat op med 30 minutters mellemrum. Den første kandidaten kommer klokken 10. Helene nikkede uden at svare og gik mod kontoret. Hvor 3 panel til væggene huset en samling af norsk samtidskunst. Værk af kendte kunstnere skabte et sofistikat miljø, som mere lignede et galleri end et hjemmekontor. Klokken 10 skarpt kundgjorde Robertine den første kandidaten. Interviewene fulgte det vanlige mønstret. Helene spurgte kaldt om tidligere erfaringer, referencer og tilgængelighed, mens hun vurderede kandidaternes holdning og udseende. Ingen virkede passende. For unge, uerfarne eller ret og slet uforberedte på niveauet af krav, hun stillede. Det 4. interviewet var i færd med at begynde, da Robertine kundgjorde: Fru Helene, fru Astrid Olsen er her. Kvinden, som kom ind på kontoret, var omtrent 45 år gammel, havde mørk hud, svart hår sat op i en enkelt knute og mørke øjne, som viste en resigneret ro. Hun var enkelt, men upåklageligt klædt. Hendes hænder lidt grove afslørte år med manuelt arbejde. Vær så god og sit, indikerede Helene, uden at løfte blikket fra dokumenterne. Din CV siger, at du jobbede for familien Martinsen i 8 år. Hvorfor sluttede du der? Familien flyttede til Portugal, frue, svarede Astrid med rolig stemme.
De tilbød at tage mig med, men jeg kunne ikke forlade barna mine her. Helene løftede blikket fascineret. Hvor mange barn har du? 2, fru. Rafael er 17 og Louise er 15. Studerer begge? Jeg er frue. Rafael er i sit sidste år på videregående og har stipend ved Musikkonservatoriet. Louise er i sit første år og hjælper til med et socialt syprojekt efter skoletid. Helene lader mærke til noget uvanligt ved kandidaten, en rolig værdighed, som skilte hende ud. Det var ingen overdreven underdanighed eller åbenbar nervøsitet, bare en professionel ro. Hvad er dine lønsforventninger, fru Olsen? Den annonce for dine er allerede tilfredsstillende, frue. Jeg må forsørge barna mine og spare til at åbne et lille syatelier i fremtiden. Forretningskvinden analyserede kvinden foran se i nogen øjeblik. Det var noget i Astrids stille beslutsomhed, som virkede kendt for hende. Kanskje en forvrængt refleksion af hende selv under helt andre omstændigheder. Arbejdet her er krævende, advarede Helene. Jeg trænger nogen, som forstår, at perfektion ikke er en luksus, men en nødvendighed. Alt må være upåklageligt, altid. Jeg forstår, fru. Jeg har jobbet slik i over 20 år. Du vil have fri på søndager og en onsdag anden hver uge. Arbejdstiden er fra 7 til 18. Af og til, når jeg har gæster, må du forlænge arbejdstiden med passende kompensation. Astrid nikkede og opretholdt den samme værdige holdningen. Helene bestemte se i det øjeblikket. Kan du begynde i morgen? Ja, frue. Robertine vil forklare detaljerne og vise dig rundt i huset. Jeg må sige, at jeg har vældig få regler, men de er uforanderlige. Gå aldrig ind på mit soverum uden uttrykkelig tillatelse. Besvar aldrig telefonsamtaler, med mindre du bliver bedt om det. Og aldrig under nogen omstændigheder rør dokumenterne på mit kontor. Forstået, frygt. Helene affærede hende med en gest og vendte tilbage til dokumenterne og afsluttede interviewet bråt. Astrid forlod stille, følt af Robertine. Næste morgen ankom Astrid præcis klokken 7. Helene havde allerede dratt til et morgenmøde og efterladt detaljerte instruktioner til Robertine. Den nye hushjælpen modtog en diskret grå uniform og en liste over opgaver organiseret efter prioritet. Herskabshuset, til trods for at være upåklageligt dekoreret, havde et præg af emotionel forladthed. Det var ingen familiebilleder udstillet. Ingen genstander, som antydede affektive minder. Ingenting, som humaniserede rummet. Det var som om Helene havde bygget en fæstning, ikke bare fysisk, men emotionelt. Astrid begyndte i overetagen og ryddede metodisk hvert rum. Det var 5 suiter, alle dekoreret med samme sofistikerede og upersonlige standard. Bare en virkede over til brugt, antagelig Helenes. De andre forblev som udstillingsvinduer af et liv, som kunne have eksisteret, men ikke gjorde det. I enden af gangen var en dør lukket. Astrid forsøgte ikke at åbne den og respekterede instruktionerne, hun havde fået. Senere skulle hun finde ud, at det var Beates rum, bevaret nøjagtigt slik, det var den dagen hun drog. 15 år tidligere, det eneste rummet, der Helene tillod fortiden å forblive uberørt. De første dagene gik i stilhed. Helene var sjældent hjemme, og når hun var det, holdt hun se til kontoret eller soverummet. Astrid udførte sine opgaver med diskret effektivitet og blev næsten usynlig, slik hun vidste, det var forventet af hende. Om kvelden vendte hun tilbage til den lille lejligheden, hun lejede i Grådalen, der barna hendes ventede. Hvordan er det at jobbe på herskabshuset, mamma? Spurgte Louise, mens de spiste en enkelt suppe. Det er bare en job, svarede Astrid uden at gå i detaljer. Huset er stort, men tomt. Rafael, som sat stille ved bordet, observerede moren med skarpe øjne. Du virker slitten. Jeg har det bra, min søn. Jeg trænger bare at vende mig til den nye rutinen. Astrid smilte og skjulte vægten, hun følte. Ikke bare fysisk træthed, men en sorg delt med herskabshuset, der hun nå jobbet begge rummene. Hendes lejlighed og Helenes herskabshus virkede at mangle det samme essentielle elementet, familiens fuldstændighed. På slutten af den andre ugen forberedte Helene se på en forretningsrejse til Bergen. Hun efterlod specifikke instruktioner til Astrid. Jeg vil være borte i 3 dage. Jeg vil, at du skal benytte anledningen til at foretage en grundig rengøring af kontoret. Hver bog, hver genstand skal tages ud, rengøres og sættes tilbage nøjagtigt i samme position. Forstår du? Fru Robertine kommer dagligt for at tjekke arbejdet dit og vil bringe eventuelle dokumenter, jeg måtte trænge. Astrid nikkede og beholdt det neutrale udtrykket, hun havde perfektioneret gennem årene. Helene observerede hende et øjeblik, som om hun prøvede at tyde noget i hushjælpen, hun ikke kunne forstå. Kanskje den roen, hun selv havde mistet for længe siden.
Efter Helenes afrejse virkede herskabshuset dog puste anderledes. Astrid viede sig til rengøringen med samme omhu som altid, men tillod se og blive bedre kendt med rummet. Hun observerede nøje malerierne, skulpturerne, bøgene, glimt af kvinden bag den nådeløse forretningskvinden. På den andre dagen som planlagt begyndte hun rengøringen af kontoret. Hver genstand blev behandlet med ekstrem forsigtighed. Bokhyldene afslørte en eklektisk læser, fra økonomi og administration til klassisk norsk litteratur. Et eksemplar af Markens Grøde af Hamsun viste tegn på flere genlæsninger. Da hun flyttede en bunke gamle dokumenter for at rengøre overfladen på et sekundært skrivebord, lagde Astrid mærke til noget skinnende, som skled ud mellem mapperne. Forsigtigt hentede hun genstanden. Et delikat perlehalskæde med sølvlås. Det virkede ikke ekstraordinært værdifuldt, men havde en diskret og tidløs elegance. Uden at tænke se om la Astrid halskædet på hovedbordet på et synligt sted, slik at Helene skulle finde det ved retur. Hun forestillede sig ikke, at denne enkle handling ville udløse en dyb forvandling i livet til begge kvinderne. Samme kvæld, da hun kom hjem, fandt Astrid Rafael spillende piano. Den melodiske lyden fyldte den lille lejligheden med en skønhed, som stod i kontrast til miljøets enkelhed. Gutten havde et naturligt talent, anerkendt af lærerne ved konservatoriet, der han studerede med fuldt stipend. Er denne musikken ny? Spurgte hun efter at have lyttet i nogle minutter. Det er Chopin, mamma. Nocturne i S-dur, svarte sønnen uden at slutte at spille. Læreren siger, jeg må perfektionere den emotionelle tolkningen. Astrid observerede sønnens hænder, som gled over tangentene på det digitale pianoet. En gave, som havde kostet måneder med sparring. Rafael havde arvet den musikalske følsomheden fra tanten, Astrids ældre søster, som havde været musiklærer, før hun flyttede til udlandet. Din tante ville være stolt, kommenterede hun med et melankolsk smil. Den kvælden er liggende i sin enkle seng, reflekterede Astrid over livets vejer. Hun tænkte på den ensomme forretningskvinden i sit luksuriøse herskabshus og på sig selv, som kæmpede dagligt for at give barna en bedre fremtid. Verdener, som tilsyneladende var fjerne, men som, uden at de vidste det, begyndte at flettes sammen på grund af et delikat perlehalskæde, fundet ved en tilfældighed. Helene returnerede fra rejsen til Bergen sent fredag eftermiddag. Forhandlingen om køb af et landområde til et forretningskompleks havde været vellykket som forventet. Ingen overgik Helene Vasconcelos ved forhandlingsbordet. Ansigtet hendes, normalt ubevægelig, viste subtile tegn på tilfredshed, da hun gav Robertine mappen med dokumenter for arkivering. Departementet gav etter på alle punkter, kommenterede hun, mens hun gik mod kontoret. Vi får miljøtilladelsen på halve den forventede tiden. Robertine smilte diskret, vant til chefens triumfer. Skal jeg forberede en melding til aktionærerne? Tages til færdigsektion tidlig i morgen. Når vil jeg roligt gennemgå kontraktene? Helene gik ind på kontoret og lagde umiddelbart mærke til forskellen. Rummet, som alltid var pletfritt, var enda renere med en let duft av cederträ fra de højkvalitetsrengøringsprodukterne hun krævede. Hver genstand virkede at skinne under den strategisk placerede belysningen. Fornøjet gik hun mod hovedbordet, da blikket hendes fangede noget, som ikke skulle være der. Perlehalskædet. Fingrene hendes skalv lidt, da hun rørte det delikate smykket. Pusten stoppede et øjeblik, som om luften pludselig havde blivet tættere. Dette var ikke en enkelt genstand. Det var en portal til minder, Helene holdt låst i de mest utilgængelige delene af hukommelsen. Beate, viskede hun ufrivilligt og holdt halskædet mod brystet. Tiden virkede at skrues tilbage. Helene så sig selv 16 år tilbage på den luksuriøse restauranten, der hun fejrede datterens bursdag. Beate, der 16 år, smilte strålende, da hun åbnede den lille fløjelsesgen, som indeholdt perlehalskædet. For at du altid skal huske, at de mest værdifulde tingene opstår fra modgang, havde Helene sagt, og forklart, hvordan perler blev dannet, akkurat som dig, min datter, som har forvandlet alle vores vanskeligheder til skønhed. En diskret lyd bragte Helene tilbage til nåtiden. Astrid stod i døråbningen nølende med et blik, som blandede overraskelse og bekymring. Undskyld mig, frue. Jeg vidste ikke, at du allerede var tilbage. Helene lagde mærke til, at stille tårer havde rent fra øjnene hendes. Raskt tog hun se sammen, men klarte ikke helt at genvinde den vanlige masken af ligegyldighed. Du fandt dette, spurgte hun og viste frem halskædet. Ja, fru. Det var gemt bak nogle dokumenter på sidebordet. Jeg lagde det på bordet, slik at du kunne se det. Helene forblev stille i lange sekunder og betragtede perlene, som skinte mygt mellem fingrene hendes. Dette halskæde tilhørte datteren min,
afslørte hun, og overraskede sig selv med fortroligheden. Jeg gav det til hende på hendes 16-årsdag. Før vi blev skilt. Astrid risikerede et skridt fremover, drevet af noget hun ikke kunne forklare. Kanskje den uventede sårbarheden hun opdagede i arbejdsgiverens stemme. Det er et vældig vakkert smykke. Fru Beate lagde det ikke igen, da hun drog til London. Jeg forstod aldrig, om det var glemsomhed eller bevidst afvisning. En tæt stilhed sænkede sig mellem de to kvinderne. Astrid, normalt så diskret, følte en uforklarlig trang til at dele noget personligt. Min ældre søster havde et vældig lignende halskæde, sagde hun næsten i et hvisk. Moren var gav det til hende, før hun forlod os. Det var den eneste værdifulde genstanden, hun ejede. Helene løftede blikket genuint overrasket. Det er en søster. Ja, Clara. Hun var som en mor for mig, efter at vi blev alene. Hun uddannede sig til musiklærer til trods for alle vanskelighederne. Hvor er hun nu? Hun flyttede til Portugal for 5 år siden. Hun underviser ved et konservatorium i Lisboa. Helene nikkede sagte og tog ind informationen. Det var første gang, hun havde en personlig samtale med en ansat på. Hun kunne ikke engang huske, hvor længe. Jeg lavede fersk kaffe, før jeg vidste, at du havde kommet, kommenterede Astrid og prøvede at lette det emotionelle spændingsmomentet. Ønsker du, at jeg skal servere en kop? På et hvilket som helst andet tidspunkt ville Helene have afvist tilbuddet og umiddelbart vendt tilbage til arbejdet. Imidlertid havde noget ved fundet af halskædet destabiliseret hendes sikkerhed og åbnet en spræk i rustningen, hun bar daglig. Ja, tak. Minutter senere delte de to kvinderne en kaffe på verandaen, som vendte ud mod den omhyggeligt vedligeholdte hagen. Den synkende solen kastede et gyldent lys over ejendommen og skabte en næsten uvirkelig atmosfære af ro. Bor datteren din i London fortsat? Spurgte Astrid forsigtigt. Helene nikkede overrasket over sin egen vilje til at snakke. Hun jobber som kurator i et kunstgalleri. Giftede sig for 5 år siden med en engelsk musiker. Besøger der hver andre. Nej. Svaret kom raskt, fyldt med en dårlig skjult tristhed. Vi kommunicerer bare formelt. Kort på specielle datoer, sporadiske meldinger. Det må være vanskeligt. Helene svarede ikke umiddelbart. Hun observerede den mørke væsken i koppen sin, som om hun der kunne finde svarene, hun havde søgt i 15 år. Afstanden var hendes valg, sagde hun til slut. Jeg har aldrig helt forstået, hvorfor. I det øjeblikket skyndte Helene, at hun delte sårbarheder med en ansat, hun knapt kendte. Raskt rejste hun de emotionelle forsvarsværkerne igen. Jeg må tilbage til arbejdet nu, tak for kaffen. Astrid, bare hyggelig, frue. Hushjælpen trak sig diskret tilbage, og efterlod Helene alene med tankerne, og perlehalskædet hun fortsat holdt mellem fingrene. Senere den kvelden, for første gang på mange år, tillod Helene se åbne døren til rummet, som havde tilhørt Beate. Hun stod ubevægelig i døråbningen og observerede rummet, bevaret som et personligt museum fra fortiden. Den perfekt opprægede sengen med Beates foretrukne himmelblå sengetæppe, bokhylden fyldt med kunstbøger og litteratur. Det hvide flygelet, som stod i hjørnet ved vinduet, en gave til hendes 14-årsdag. Og på sminkebordet, et indrammet fotografi. Mor og datter smilende foran Eiffeltårnet under videregående afslutningsrejse. Helene nærmede sig sagte og rørte den kalde overfladen af pianoet. Hun huskede, hvordan Beate spillede lidenskabeligt, specielt et stykke af Chopin, som blev hendes personlige kendetegn. Helenes fingre gled over tangentene uden at trykke dem ned i en stille mimik af mindet. I mellemtiden i den lille lejligheden i Grådalen observerede Astrid Raphael, som øvede på det digitale pianoet. Den samme nocturne i S-dur af Chopin rungede gennem de tynde væggene og fremkaldte en mærkelig følelse af forbindelse med scenen, hun havde været vidne til tidligere på herskabshuset. Mamma, har du det bra? Spurgte Louise og lagde mærke til morens fjerne udtryk. Jeg har det, kære. Bare tænker. På den nye jobben? Astrid smilte mygt. På chefen min faktisk. Hun minder mig lidt om bedstemor Theodora. Den strenge bedstemoren, du altid siger, var tøf uden på at smøre på indsiden. Akkurat. Astridlo. Nogle mennesker bygger høje mure for at beskytte skøre hjerter. Næste morgen lørdag overraskede Helene Astrid ved at dukke op på køkkenet, mens hushjælpen tilberedte kaffe. Godmorgen, frue. Jeg forventede ikke at se dig så tidligt. Jeg har en aftale 9:00. Helene nølte et øjeblik, før hun fortsatte. Astrid, jeg vil gerne spørge dig om sønnen din. Hushjælpen snudede sig nysgerrig. Ja, frue. Du nævnte i går, at han studerer ved et konservatorium. Hvilket instrument spiller han? Piano, frue.
Han har haft fuldt stipend siden han var 12 år. Et glimt af genuin interesse dukket op i Helenes øjne. Og han er talentful. Professorerne siger det. Rafael har altid haft let for musik. Min søster lagde mærke til det, da han var liten, og insisterede på, at han skulle studere formelt, selv da vores økonomiske situation var endnu vanskeligere. Helene nikkede og tog ind informationen. Beate spilte også piano. Hun var lidenskabeligt optaget af klassisk musik, specielt Chopin. For en tilfældighed, frue. Det er akkurat Rafaels favoritkomponist. En tankefuld stilhed sænkede sig mellem dem. Helene virkede at bearbejde noget internt og knyttede sammen usynlige punkter. Jeg må dra nå, sagde hun bråt og afbrød øjeblikket. Jeg kommer ikke tilbage til lunche. De næste 2 uger udviklede Helene og Astrid en uvanlig rutine. Selvom forretningskvinden fortsatte at vie mesteparten af tiden til forretninger, begyndte små samtaler at opstå i de delte øjeblikkene. Ikke noget alt for personligt, men nok til at etablere en gensidig forståelse, som overraskede begge. Astrid fandt ud, at Helene havde startet fra bunden af, datter af middelklassehandelsmænd fra Trondheim, som mistede alt i en økonomisk krise. Beslutsomheden, som forvandlede hende til en af de mægtigste kvinderne i det norske ejendomsmarkedet, var født af nødvendigheden af overlevelse. Helene lærte på sin side om Astrids historie, opvokst af sin ældre søster efter farens forladelse og morens bortgang, og vid sig fuldt ud til at opdra barna etter, at manden forlod dem uden spor, da barna var små. Hvordan klarte du det? Spurgte Helene en kvælt, mens Astrid serverte en kamillete, som forretningskvinden havde begyndt at sætte pris på før sengetid, og opdra 2 barn alene uden støtte. En dag om gangen, frue, svarte Astrid med enkelhed. Og altid tro på, at morgendagen ville blive bedre end i dag. Denne optimismen mistede du den aldrig, ofte for at være ærlig. Men så jeg på barna mine og fandt styrke der, jeg troede det ikke fandtes mere. Helene reflekterede over disse ordene og tænkte på, hvordan hendes egen styrke altid havde kommet fra ambition og sinde. Kraftfulde, men korroderende følelser over tid. Aldrig fra kærlighed, slik det virkede at være tilfældet for Astrid. Den 3. fredagen efter halskæde-episoden modtog Helene en telefon, som ville ændre hændelsenes løb. Maurice Dupont, en af Europas største ejendomsinvestorer, viste interesse for at købe en betydelig andel i Vasconcelos kystprojekter. Han vil have halvparten af ejendommene på Sørlandskysten, forklarede Helene til Robertine efter samtalen. Han tilbød en imponerende sum, men har et specielt krav. Hvilket, fru Helene? Han vil spise middag med mig, før han afslutter aftalen. Han siger, at han bare investerer i mennesker, ikke bare i selskaber, og vil kende min personlige historie. Robertine nikkede og forstod situationen. Skal jeg bestille bord på Majmo for tirsdag? Da? Ja. Og det er endnu en betingelse. Han vil, at jeg skal tage med nogen, som virkelig kender min daglige rutine. Han siger, at han da bedre kan vurdere karakteren bag successen, lad hun til med et snev af ironi. Skal jeg kontakte en leder fra selskabet? Helene reflekterede et øjeblik. Nej, de kender forretningskvinden, ikke personen. Hun tog en pause og vurderede sine alternativer. Jeg vil, at Astrid skal følge mig. Assistenten klarede ikke helt at skjule overraskelsen. Den nye hushjælpen, fru Helene? Akkurat. Hun observerer mere, end hun snakker, og har en naturlig intelligens, som kan være nyttig. Desuden værdsætter Dupont autenticitet, nu Astrid har i overflod. Den eftermiddagen, da hun meddelte beslutningen til hushjælpen, mødte Helene en uventet reaktion. Undskyld mig, frue, men jeg har ikke passende klæder til en restaurant som Majmo, sagde Astrid med direkte ærlighed. Helene tillod sig et næsten umærkeligt smil. Det er let at løse. På mandag skal vi handle. Overraskelsen i Astrids ansigt var tydelig. Du trænger ikke, jeg kunne. Det er ikke en tjeneste, Astrid. Det er en professionel nødvendighed. Betragt det som en del af jobben din. På mandag skjedde noget uvanligt. Helene aflyste 2 morgenmøder og tog Astrid med til en eksklusiv butik i Bogstadvejen. Sælgeren, som umiddelbart genkendte den vigtige kunde, antog fejlagtigt, at Astrid var en slægtning. Din kusine vil se fantastisk ud i vores nye kollektion, fru Helene, kommenterede hun. Hjælpsom. Hun er ikke min kusine, korrigerede Helene, uden at give yderligere forklaringer. Og vi trænger noget elegant, men diskret. En vigtig forretningsmiddag. Astrid, tydelig ukomfortabel med situationen, lot se lede igennem prøverummene i den luksuriøse butikken.
Efter at have prøvet flere modeller, blev en klassisk mørkeblå kjole valgt ud, sammen med sko og en diskret væske. Du trænger ikke at gøre dette, insisterede Astrid, mens sælgeren pakkede ind købene. Jeg sagde, det ikke er en tjeneste. Det er en investering. Tilbage på herskabshuset, mens Helene genoptog sine aktiviteter på kontoret, fortsatte Astrid sine huslige pligter med hovedet fuldt af modstridende tanker. Hun var taknemmelig for muligheden, men samtidig ængstelig for at overskride en usynlig grænse. Den kvelden, da hun kom hjem, viste hun den pænt indpakkede kjolen til Barna. Wow, mamma, udbrød Louise og beundrede det fine stoffet. Den er nydelig! Raphael, mere observant, lagde mærke til morens modstridende udtryk. Hvad sker? Hvorfor skulle chefen din købe en så dyr kjole til dig? Hun vil, at jeg skal følge hende til en vigtig forretningsmiddag, forklarede Astrid. Tilsyneladende trænger hun nogen, som kender hendes daglige rutine. Og hvorfor dig? Under ærligt talt, jeg ved det ikke sikkert. Jeg tror, det er, fordi jeg ikke har forbindelser til selskabet hendes. Jeg repræsenterer et eksternt synspunkt. Louise smilte ertende. Eller kanskje hun begynder at like dig, mamma. Astrid ristede på hovedet og afviste tanken. Vi er fra helt forskellige verdener, min datter. Hun trænger mig bare til et specifikt formål. Men mens hun forsigtigt lagde væk den nye kjolen, kunne Astrid ikke lade være at tænke på perlehalskædet og det sårbare udtrykket, hun havde set i Helenes ansigt. Kanskje verdenerne ikke var så forskellige likevel. Kanskje, under forskellige omstændigheder, delte de begge flere likheder end forskeller. To stærke kvinder, som havde mødt livet med beslutsomhed, hver på sin måde. Kvelden for middagen kom med en næsten håndgribelig spænding. Helene på sit kontor gennemgik de sidste detaljerne i forslaget, hun skulle præsentere for Maurice Dupont, mens Astrid afsluttede sine huslige pligter med en økende uro. Klokken 18, som aftalt, gik hushjælpen til gæsterummet for at forberede sig til arrangementet. Den mørkeblå kjolen passede perfekt og fremhævede silhuetten hendes uden at tiltrække se for mye opmærksomhed. Astrid betragtede spejlbilledet sit med en blanding af fremmedhed og beundring. De nye skoene, selv om de var elegante, forårsagede et ubehag, hun prøvede at ignorere. Efter at have sat håret op i en enkel knute og lagt diskret sminke, følte hun sig klar, eller så klar som hun kunne være for en situation så uden for hendes komfortzone. Kom ind, svarede Helene på det myggebanket på hovedsoverrummet. Astrid nølte et øjeblik, før hun åbnede døren. Forretningskvinden stod foran spejlet og justerede diamantørdopper, som komplettede hendes upåklagelige svarte antræk. Kontrasten mellem de to kvinderne var tydelig. Helene udstrålte en naturlig selvtillid i sofistikerede omgivelser, mens Astrid bar den stille værdigheden til en, som havde mødt modgang, uden at miste fatningen. Er jeg præsentabel, frue? Spurgte Astrid med oprigtig bekymring. Helene snudede se og analyserede hushjælpen med et kritisk blik. Et kort øjeblik krydsede noget, som lignede godkendelse, hendes vanligvis ubevægelige ansigt. Mere end præsentabel, svarede hun og tog en liten æske fra sminkebordet. Men det mangler en detalje. Da hun åbnede æsken, afslørte den et par diskrete perleøredopper. Disse ville komplementere antrækket perfekt. Astrid spærrede op øjnene overrasket. For jeg kan ikke acceptere noget så værdifuldt. Jeg giver det ikke bort, jeg låner det ud, klargjorde Helene med pragmatisme. Maurice Dupont værdsætter detaljerne. Udseendet dit skal være upåklagelig, for du repræsenterer mig i kveld. Modvilligt accepterede Astrid øredoppene og satte dem forsigtigt på. Helene nikkede, fornøjet med resultatet. Husk, hvad vi aftalte, instruerede hun, mens de gik mod døren. Du trænger ikke at snakke mye. Bare svar, når du bliver spurgt direkte, og hold dig diskret. Ja, fru. Turen til restaurant Maimo i Hjertet og Frogner foregik i stilhed. Joachim, chaufføren, kastede nysgerrige blik i bagspejlet, tydeligt fascineret af hushjælpens tilstedeværelse. Helene tjekkede meldinger på mobiltelefonen, tilsyneladende fordybet i professionelle spørgsmål, men Astrid lagde mærke til en subtil nervøsitet i hendes bevægelser, noget hun aldrig havde været vidne til før. Hovmesteren tog imod Helene med den ærbødighed, som var reserveret faste kunder, og ledte dem til et diskret bord på mezzaninen, hvor en mand på rundt 60 år ventede. Maurice Dupont var personificeringen af den vellykkede europæiske forretningsmanden, gråt hår perfekt trimmet, skræddersyet dress og en holdning, som udstrålte autoritet uden overdådighed. Madame Vasconcelos, for en glisse og endelig mødte dig personligt, hilste han på flytende portugisisk med en let fransk accent.
Hans nysgerrige blik vendte sig mod Astrid, og dette må være din ledsager. Dette er Astrid Olsen, præsenterede Helene, mens de satte sig. Hun har jobbet for mig i nogle måneder. Fornøjd, Madame Olsen, svarede Dupont, med samme høflighed, som han havde vist forretningskvinden. Helene nævnte, at du kender hendes daglige rutine bedre end nogen. Astrid smilte diskret. Jeg gør mit bedste for at gøre fru Vasconcelos dag mere effektiv. Middagen begyndte med smaking af en italiensk vin valgt af Dupont. Samtalen flød primært mellem de to forretningsfolkene og diskuterede trender i det globale ejendomsmarkedet og nye muligheder i Norge. Helene præsenterede imponerende data om potentialet i kystprojekterne, mens Dupont lyttede med analytisk opmærksomhed. Overbevisende tal, uden tvivl, kommenterede franskmanden efter den indledende præsentationen. Men jeg stoler mere på mennesker end på prognoser. Fortæl mig, fru Olsen, hvad imponerer dig ved fru Vasconcelos som person, ikke som forretningskvinde? Spørgsmålet tog Astrid på sengen. Helene opretholdt et neutralt udtryk, men en let spænding i skuldrene hendes afslørte ængstelse. Astrid trak pusten dybt, før hun svarede. Det, som imponerer mig mest med fru Helene, er hendes konsistens, sagde hun med oprigtighed. Mange mennesker er forskellige, når de er offentlige eller privat. Hun er nøjagtig den samme, krævende, omhyggelig og fuldstændig dedikeret til det, hun tror på. Jeg har aldrig set hende gøre noget halvhjertet. Dupont smilte, genuint interesseret. Interessant observation. Og hvilke værdier tror du styrer hendes beslutninger? Astrid nølte, bevist på det delikate terrænet. Hun så kort på Helene, før hun fortsatte. Jeg tror, fru Helene værdsætter frem for alt uafhængighed. Friheden til at bygge sin egen vej, uden at være afhængig af nogen. Dette genspejles ikke bare i hendes forretninger, men i hvordan hun organiserer sit personlige liv. Helene observerede Astrid med økende overraskelse. Hun havde aldrig forestillet sig, at den diskret tavse hushjælpen kunne have observeret så mye på så kort tid. Er det sandt, Madame Vasconcelos? Spurgte Dupont. Astrid har en skarp opfatning, indrømmede Helene med et let smil. Uafhængighed har altid været grundlæggende for mig, specielt i et marked traditionelt domineret af mænd. Samtalen fortsatte, når med sporadiske bidrag fra Astrid, som overraskende nok viste en social intelligens og en observationsevne, som imponerede både Helene og den franske investoren, da hun blev spurgt om sit eget liv. Snakkede hun enkelt om barna sine, om udfordringerne med at opdrætte dem alene og om drømmen om at åbne et lille syatelier. Jeg har en favoritrestaurant i Lisboa, som drives af en kvinde, som begyndte som syerske, kommenterede Dupont. Hun forvandlede sin lidenskab for stoffer til en lidenskab for smager. Nå ejer hun 3 etablissementer og fortsætter at sy dugene selv. Det er inspirerende, svarede Astrid med genuin interesse. Noget som bringer mig til kvældens hovedpoint, fortsatte Dupont og vendte sig mod Helene. Jeg investerer ikke bare i ejendommer eller selskaber, men i mennesker med vision og solide værdier. Dette ser jeg i dig, Helene. Og mærkeligt nok, dit valg om at tage med Madame Olsen i kveld, i stedet for en leder, siger mye om din evne til at genkende værdi, da andre ikke ville se det. Helene tillod se et diskret smil. Astrid repræsenterer kvaliteter, jeg værdsætter. Loyalitet, diskretion og en ærlighed, jeg sjældent finder i bedriftsverdenen. Ved slutten af måltidet kundgjorde Dupont sin beslutning om at investere ikke bare i kystprojekterne, men også i at udvide partnerskabet til fremtidige projekter. De foreslåede betingelserne overgik Helenes oprindelige forventninger og repræsenterede den største internationale aftalen i hendes karriere. Jeg har forberedt de foreløbige kontraktene, informerede Dupont og overrakte en elegant mappe. Harvey kan fuldføre detaljerne i morgen i min suite på The Thief. Det vil være en glæde, svarede Helene. Knapt i stand til at skjule sin tilfredshed. På vejen tilbage til herskabshuset sænkede en anderledes stilhed sig i bilen. Det var ikke den vanlige professionelle stilheden, men en eftertænksom pause fyldt med utalte tanker. Du overraskede mig i kveld, sagde Helene til slut, uden at vende blikket fra vinduet. Jeg håber positivt, fru Vældig. Dupont er kendt for sin evne til at bedømme karakter. Han ville ikke have indgået aftalen, hvis han ikke havde blivet imponeret over dig. Jeg var bare ærlig, frue. Helene snudede sig endelig for at møde hende. Det er akkurat det, som er så sjældent, Astrid. Oprigtighed uden skjult agenda. Da de ankom herskabshuset, forberedte Astrid sig på at vende tilbage til sine vanlige opgaver, men Helene stoppede hende. Klokken er over 10.
Joachim kan køre dig hjem. I morgen skal vi snakke om passende kompensation for dit bidrag i kveld. Det er ikke nødvendigt, fru. Jeg gør bare jobben min. Denne hændelsen gik langt ud over dine kontraktsmæssige forpligtelser, og den var værdifuld for mig. På vejen hjem reflekterede Astrid over kvældens surrealistiske hændelser. Den flyttende samtalen med en fransk milliardær, det millionærforslaget besælet med hendes deltagelse, det anderledes blikket Helene havde rettet mod hende. Det var som om en portal havde blivet åbnet mellem to verdener, som aldrig skulle mødes. Da hun kom hjem, fandt hun barna, som ventede spændt. Raphael og Louise bombarderede hende med spørgsmål om restauranten, maten, kjolen og frem for alt, hvordan hun havde blivet behandlet. Det var lærerigt, opsummerede hun med et træt smil. Fru Vasconcelos indgik en vigtig aftale, og tilsyneladende hjalp min tilstedeværelse på en eller anden måde. Du virker anderledes. Farmor, bemærket Raphael, skarpsindig som altid. Anderledes hvordan? Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Mere. Selvsikker, kanskje. Astrid svarede ikke umiddelbart og tænkte over sønnens observation. Hun følte virkelig noget anderledes, som om hun for første gang på mange år havde blivet set som en hel person, ikke bare som en funktion. Næste morgen kaldte Helene Astrid til kontoret, så snart hun ankom. Forretningskvinden virkede at have sovet lite, men opretholdt den vanlige, upåklagelige holdningen. Jeg vil takke dig igen for i går kvæld, begyndte hun, og overraskede Astrid med takkens formalitet. Som jeg nævnte, fortjener dit bidrag kompensation. Virkelig, frue, det er ikke... Jeg har bestemt mig for at tilbyde dig 2 alternativer, afbrød Helene objektivt. Det første er der en betydelig bonus på din næste udbetaling. Det andre, hun tog en kort pause, som om hun vurderede på nyt, ville være et lån for at starte syatelieret, du nævnte, at du ønskede at åbne. Astrid blev blæk forbløffet over forslaget. Frue, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Du trænger ikke at svare nå. Tænk over alternativerne og giv mig besked om din beslutning inden slutten af ugen. Den ugen bragte en subtil, men betydningsfuld ændring i dynamikken mellem de to kvinderne. Helene, normalt fraværende under måltider, begyndte at spise lunch på herskabshuset oftere. Af og til inviterede hun Astrid til at blive med hende. Samtalene, som i udgangspunktet var centreret om neutrale emner, blev gradvis mere personlige. Ved en af disse anledningerne nævnte Helene for første gang detaljerne om bruddet med datteren. Det var efter, at hun blev færdig med kunststudiet, afslørte hun, mens hun smagte på en risotto tilberedt af Astrid. Beate havde fået et tilbud om at jobbe i et galleri i London, men jeg ville, at hun skulle tage en stilling i den kulturstiftelsen, jeg driver. Vi havde forskellige syn på hendes fremtid. Jeg forstår. Det er vanskeligt, når vi vil beskytte barn af vore, men de må tage sine egne valg. Det handlede ikke bare om at beskytte, indrømmede Helene med sjælden ærlighed. Det handlede om kontrol. Jeg planlagde altid hvert aspekt af livet hendes, overbevist om, at jeg vidste bedst. Da hun endelig modsatte se, vidste jeg ikke, hvordan jeg skulle håndtere afvisningen. Forsøgte du at forelægge der etterpå? Jeg sendte e-poster, gaver, invitationer. I alle fald de første årene. Til slut overbeviste hendes stilhed mig om, at det var for sent. Helene tog en pause og betragtede vinglasset, som stod urørt foran hende. Stolthed er en ensom, men pålidelig følgesven. Den forlader ikke, den skuffer ikke. Men den varmer heller ikke hjertet på kalde nætter, bemærkede Astrid mygt. Helene så intenst på hende. Har du aldrig følt det slik med barna dine? Som om du har offret alt, og likevel er det ikke nok. Mange gange. Specielt med Raphael. Han har et vanskeligt temperament, vældig likt farens. Det var øjeblik, da jeg troede, jeg havde mistet ham fuldstændig. Og hvordan overvandt du det? Jeg overvandt det aldrig helt. Jeg lærte bare at acceptere, at du elsker at leve konstant med frygten for at miste, men at frygten ikke kan hindre kærligheden. Næste eftermiddag overraskede Helene alle ved at kundgøre, at hun skulle tage fri i helgen, noget som var næsten uhørt i hendes rutine. Endda mere overraskende var invitationen til Astrid. Jeg vil gerne, at du viser mig nabolaget dit på lørdag, foreslog hun med studeret uformelhed. Hvis du er ledig, selvfølgelig. Mit nabolag, fru. Du nævnte et socialt syprojekt, der datteren din deltager. Jeg vurderer at inkludere det i programmene, som støttes af Vasconcelos-stiftelsen. Astrid nølte, tydelig ukomfortabel med ideen. Det er et vældig enkelt sted, frue. Det er ingenting, som kan interessere dig. Lad mig bedømme det, insisterede Helene med en tone, som ikke tålte modstand. Så en solrig lørdag i juni.
parkerede Helenes pansrede Mercedes foran det beskedne boligfeltet i Gråruddalen, da Astrid boede med barna sine. Naboene observerede nysgerrig, mens den imponerende forretningskvinde i et uformelt, men synligt dyrt antræk steg ud af køretøjet. Astrid ventede nervøst ved døren til bygningen, iført en enkel, men velstelt kjole, den bedste hun ejede. Lovise ved siden af hende klarte knapt at skjule sin begejstring over at møde morens berømte chef. Fru Helene. Det er min datter Lovise, præsenterede Astrid, mens tenåringen gjorde en liten klønede bukking. Det er en glæde at endelig møde dig, svarede Helene med genuin interesse. Moren din snakker mye om dig og din bror. Rafael øver på konservatoriet, forklarede Lovise, og genvandt sin naturlighed. Han har en vigtig fremføring næste uge. Jeg forstår. Kanskje en anden gang der. Astrids lejlighed var liten, men pletfrit organiseret. Enkle møbler, nogen synligt restaureret af dygtige hænder, fyldte rummet med funktionalitet. Det, som imidlertid fangede opmærksomheden, var detaljerne fint broderte. Puter, gardiner med håndlagte applikationer, kærligt indrammede fotografier. Et hjem i ordets fulde forstand. Helene observerede hver detalje med øgende forståelse. Der var det, som manglede i hendes eget herskabshus. Den følelsen af tilhørighed, af levende historie, af menneskelig tilstedeværelse, utover funktionalitet. Jeg har lavet kaffe, frue. Ikke noget vældig forsaggjort, men det er perfekt, Astrid, afbrød Helene og tog imod koppen, som blev tilbudt. Dit hjem er indbydende. Det sociale projektet lå nogen kvartaler unna. De gik sammen med Lovise i front, som entusiastisk pægte ud lokale etablissementer og fortalte historier fra nabolaget. Helene, vant til at færdes kun i kontrollerede og eksklusive miljøer, observerede alt med diskret fascination. Samfundshuset Nye Vejer okkuperede en gammel renoveret lagerbygning. Indvendigt var flere symaskinstationer, organiseret i en cirkel, der kvinder i forskellige aldre jobbede med farverige plak. En dame på rundt 70 år overvågede aktiviteterne med overraskende energi. Fru Solvej, råbte Lovise begejstret. Vi har med en vigtig gæst. Koordinatoren nærmede sig med et varmt smil. Velkommen til vort ydmyge atelier. Du må være Astrids chef. Helene Vasconcelos præsenterede forretningskvinden C og rakte høfligt ud hånden. Jeg har hørt mye godt om dette projektet. Fru Solvej viste rundt i lokalene og forklarede, hvordan projektet havde startet som en uformel gruppe arbejdsledige syrsker og udviklet C til et anerkendt professionelt oplæringsprogram, som nå leverte uniformer til lokale bedrifter og håndlageplak til små butikker. Vores største begrænsning er plads og udstyr, forklarede koordinatoren. Vi har en venteliste med kvinder, som ønsker at deltage, men vi klarer ikke at udvide med vores nuværende ressourcer. Helene lyttede opmærksomt og stillede præcise spørgsmål om budget, produktion og resultater. Hendes analytiske forretningsblik identificerede raskt projektets udnyttede potential. På vejen tilbage til Astrids lejlighed forblev Helene tankefuld. Noget med den morgenen havde rørt ved det dybt punkt i hendes bevidsthed. En påmindelse om hendes egne rødder, kanskje, eller et syn på en vej, som ikke blev taget. Nabolaget dit har mere liv, end jeg forestillede mig, kommenterede hun til slut. Folk gør det bedste, de kan med det, de har. Fryg, noget jeg ofte har glemt, mumlede Helene, næsten for sig selv. Da de tog farvel, overraskede Helene Astrid nok en gang. Tak for, at du viste mig din verden i dag, sagde hun med uvanlig oprigtighed. Det var lærerigt. Det var en glæde, frue. Allerede i bilen på vej til sit ensomme herskabshus ringte Helene en uvanlig telefon for en lørdag. Roberto, det er Helene. Jeg trænger, at du forbereder et sponsoratforslag for mandag. Et socialt syprojekt i Gråuddalen. Hun tog en pause, lyttede til det overraskende svaret fra den andre ende. Ja, jeg ved, at det ikke er vort vanlige fokus, men jeg tror, det er på tide at udvide vores sociale initiativer til mere håndgribelige områder. Den kvelden satte Helene C. ved pianoet på Beates rum for første gang på mange år. Fingrene hendes gled nølende over tangentene og prøvede at huske melodien, datteren elskede så højt. Hun klarede ikke at gænge hele stykket, men de fragmenterede tonene virkede som et første skridt på en forsoningsrejse. Ikke bare med den fraværende datteren, men også med deler af C selv, hun havde forladt undervejs. En uge efter besøget i Samfundshuset Nye Vejer indkaldte Helene til et ekstraordinært møde i Vasconcelos stiftelsens styre. Medlemmerne, hovedsageligt betroede ledere og anerkendte akademikere, viste synlig overraskelse over forslaget,
som blev præsenteret. 1 million kroner til et syprojekt i Grådalen, spurgte Poul Martinsen, stiftelsens økonomidirektør. Ville det ikke være mere fornuftigt at rette disse ressourcerne mod universitetsstipenderne, vi allerede har? Helene, siddende ved enden af mødebordet, opretholdt den urokkelige holdningen, som kendetegnede hende i vanskelige forhandlinger. Tallene er i rapporten, jeg distribuerte. Samfundshuset Nye Vejer betjener direkte 87 familier, med potential til at tredoble rækkevidden, hvis de får tilstrækkelig investering. Men vort opdrag har altid været fokuseret på højere uddannelse og videnskabelig forskning, insisterede Silly Drømmen, en respekteret akademiker og det ældste styremedlemmet. Dette projektet, selvom det er prisværdigt, repræsenterer et betydeligt afvik fra vores strategi. Strategier udvikler sig, Silly, svarte Helene bestemt. Jeg tilbragte år med at tro, at den eneste vejen til social transformation var gennem universitetet. Men hvor mange af de unge, vi hjælper, vender faktisk tilbage til sin lokalsamfund? Hvor mye af denne kundskaben bliver faktisk anvendt, der den trængs mest? Stilheden, som fulgte, var afslørende. Helene stillede sjældent spørgsmål ved grundlaget for sine egne initiativer og var kendt for sin næsten stag konsistens. Samfundshuset tilbyder håndgribelige og umiddelbare resultater, fortsatte hun. Professionel oplæring, indtægtsgenerering, styrking af lokalsamfundsbånd og vigtigst af alt, værdighed. Noget ingen diplom kan garantere, hvis det ikke ledsages af reelle muligheder. Afstemningen, som fulgte, var positiv, om end med nogen afholdende stemmer. Helene brydede sig ikke om den skjulte modstanden. Hun var vant til at følge sin vision til trods for modstridende meninger. Det, som overraskede hende, var hendes egen entusiasme for projektet. En type tilfredshed, som var anderledes end den, hun følte, når hun afsluttede store ejendomshandler. Astrid modtog nyheden med knapt tørre øjne, da Helene fortalte hende det næste morgen. Vasconcelos Stiftelsen skal investere i samfundshuset, gentog hun vantro. Ikke bare investere. Vi skal købe nabobygget for udvidelse, renovere udstyret fuldstændig og udvikle et mikrokreditprogram for deltagerne, som ønsker at starte egne virksomheder. Fru Helene, dette vil forandre livet til så mange familier, og jeg vil, at du skal være broen mellem stiftelsen og centeret, lagde Helene til og overraskede hushjælpen endnu mere. Du kender begge sider og har tillid fra kvinderne der. Men hvordan kan jeg gøre det og fortsætte at jobbe her? Det vil bare være nogle timer i ugen i begyndelsen. Højlig, Helene tog en kalkuleret pause. Dette kan være et første skridt for dig selv. En mulighed til at anvende dine sygekundskaber i noget større. Projektets indvirkning viste sig raskt. Kungøringen om Vasconcelos Stiftelsens sponsorat gav øjeblikkelig synlighed til samfundshuset. Reportager i lokale aviser fremhævede initiativet som et eksempel på vellykket partnerskab mellem privat sektor og sociale projekter i lokalsamfund. Helene, normalt afvisende over for medieeksponering, som ikke var strengt forretningsrelateret, gik med på at vise sig sammen med fru Solvej og nogen og projektdeltagerne i en symbolsk ceremoni. Du har aldrig virket komfortabel med denne typen publicitet, kommenterede Robertine, mens hun organiserede agendaen for arrangementet. Jeg gør ikke dette for publicitet, svarede Helene med en uvanlig åbenhed. Jeg gør det, fordi jeg for første gang på længe føler, at jeg bygger noget utover kvadratmeter med beton og stål. Ceremonien var en succes, til trods for stedets enkelhed. Helene, i et sjældent øjeblik af offentlig sårbarhed, snakkede om sine egne beskedne rødder, og hvordan hun troede på den transformative kraften i værdigt betalt arbejde. Da journalister spurgte om stiftelsens pludselige fokusændring, svarede hun med en sætning, som ville blive myesittert i de følgende dagene. Det er ikke en ændring af fokus, men en udvidelse af visionen. I årevis så jeg bare mod horisonten og glemte at se ned på bakken, jeg stod på. Astrid observerede alt med en blanding af beundring og subtil ubehag. At se hendes enkle verden pludselig koblet til Helenes sofistikerede univers forårsagede en mærkelig følelse af forskydning. Endda mere foruroligende, hvor det jo indser, hvor genuint forvandlet chefen virkede af kontakten med den virkeligheden, som for Astrid altid havde været hverdagslig. Sent på eftermiddagen, efter arrangementet, overraskede Helene alle ved at sende chaufføren hjem og acceptere en tur med samfundsbussen, som skulle tage deltagerne tilbage til nabolaget. Siddende ved siden af Astrid observerede hun Oslos gater gennem vinduet med et fornyet blik. Jeg troede aldrig, jeg skulle sitte på en bus igen,
kommenterede hun med et let smil. Sidste gang var på universitetet, før jeg købte min første bil. Du virker anderledes i det sidste, vågede Astrid. Hvordan da? Mere tilstedeværende, som om du virkelig ser tingene rundt dig, ikke bare administrerer dem. Helene reflekterede over observationen. Kanskje du har ret. Jeg har brugt så mye tid på at bygge et imperium, at jeg glemte at bebo riget, jeg skabte. Da de ankom nabolaget, takkede Helene ja til en invitation til kaffe hjemme hos Astrid. Louise var på skolen, men til begge kvinders overraskelse havde Raphael kommet hjem tidligere fra konservatoriet. Gutten, høj og med alvorlige træk, observerede den illustre gæsten med knapt skjult nysgerrighed. Raphael, dette er fru Helene Vasconcelos, min chef, præsenterede Astrid nervøst. Det er en glæde at endelig møde dig, sagde Helene og rakte ud hånden formelt. Moren din snakker mye om dit musikalske talent. Glæden er min, svarede den unge mand med behersket høflighed. Beklager, at jeg ikke var her den andre dagen. Jeg havde øvelse. Jeg forstår perfekt. Disciplin er grundlæggende for enhver kunstner. En pinlig stilhed sænkede sig kort, til Astrid foreslog, at de skulle servere kaffen på den lille verandaen i lejligheden. Mens moren dækkede bordet, blev Raphael værende hos Helene, og ubehaget gav gradvis plads til nysgerrighed. Moren min nævnte, at du har et piano hjemme, kommenterede den unge mand til slut. Faktisk. Har jeg 2, svarede Helene. Et Steinway-flygel i hovedsalongen og et hvidt Yamaha, som tilhørte datteren min. Steinway? Guttenes øjne lyste op med genuin interesse. Professoren vor snakker altid om dem, men jeg har aldrig haft anledning til at spille på et. Helene observerede den unge mand med fornyet opmærksomhed. Det var noget i Raphaels holdning, i intensiteten i blikket hans, som virkede vagt kendt for hende. Hvad slags musik foretrækker du at spille? Spurgte han da Chopin hovedsageligt. Jeg studerer nocturnene for en koncert på slutten af semesteret. Helene følte en ufrivillig frysning langs ryggraden. Datteren min elskede også Chopin, specielt nocturne i S-dur. Det er akkurat det stykket, jeg forbereder, udbrød Raphael med genuin entusiasme. Det regnes som et af de vakreste, selvom det teknisk set ikke er det mest udfordrende. Beate sagde, at skønheden lå netop i enkelheden, mumlede Helene, næsten for sig selv. I evnen til at udtrykke dyb emotionel dybde med økonomi af noter. Raphael nikkede synligt imponeret. Det er en vældig præcis analyse. Spiller du også? Bare det grundlæggende. Jeg havde aldrig talentet, datteren min havde, eller tålmodigheden sandsynligvis. Astrid kom tilbage med kaffen og lagde mærke til ændringen i atmosfæren. Helene og Raphael snakkede noget livligt om komponister og musikalske teknikker. Et område, der den vanligvis reserverede unge manden viste sig overraskende veltalende. Vil du høre mig spille? Tilbød Raphael impulsivt. Vi har et digitalt keyboard. Det kan selvfølgelig ikke sammenlignes med et Steinway, men det ville jeg elsket, svarede Helene, med en oprigtighed, som overraskede selv hende selv. Det lille keyboardet var installeret på rummet, Raphael delte med søsteren. Helene observerede det beskedne, men organiserede miljøet med partiturer nøje stablet, og en korktavle, der diplomer fra musikkonkurrencer delte plads med familiefotografier. Raphael satte sig ved instrumentet, trak pusten dybt og begyndte at spille. De første noter af Nocturne i S-dur fyldte det lille rummet med en næsten håndgribelig skønhed. Helene lukkede øjnene, umiddelbart transporteret til fjerne ettermiddager, da Beate spilte nøjagtigt det samme stykket på det hvide pianoet på rummet sit. Raphaels tolkning var teknisk upåklagelig, men det, som virkelig imponerede Helene, var den emotionelle modenheden, han tilførte kompositionen. Det var ikke bare teknisk mestring, men en dyb forståelse af komponistens intention. Noget sjældent hos en så ung person. Da den sidste noten forsvandt i luften, forblev Helene stille i nogle sekunder og kæmpede mod en uventet følelse, som troede med åflomme over. Det var ekstraordinært, sagde hun til slut med let skælvende stemme. Tak, svarede Raphael med en blanding af stolthed og genance. Jeg må fortsat jobbe med overgangen til midtsektionen, men tolkningen var perfekt, afbrød Helene. Du spilte nøjagtigt som hun spilte. Astrid, som observerede scenen fra døråbningen, lagde mærke til det fugtige glimtet i chefens normalt kontrollerede øjne. Noget dybt var i færd med at ske der, en forbindelse, som overgik de åbenbare sociale og generationsmæssige forskellene. På vejen tilbage til herskabshuset forblev Helene tavs, fordybet i tanker, hun ikke delte med Joachim, som havde kommet for at hente hende. En idé begyndte at tage form i hovedet hendes,
Først absurd, men gradvis fik den fasthed etter hvert, som hun analyserede implikationerne. Da hun ankom, gik hun direkte til Beates rum. Hun satte sig ved det hvide pianoet og spilte nølende nogle noter fra nocturne, hun netop havde hørt. Deretter rejste hun sig og gik bort til bokhylden, der datteren opbevarede sine bøger og musikpartiturer. Blandt dem fandt hun et gammelt program fra Baradu Musikinstitut fra en forestilling, der Beate havde deltaget som 17-åring. Bladene gennem det gulnede programmet stoppede øjnene hendes ved et gruppefotografi. Unge musikere, som poserede etter forestillingen. Beate var i midten, smilende strålende. Ved siden af hende, en ung kvinde på rundt 20 år med træk, som vagt mindet om Astrid. Navnet under fotografiet var Clara Olsen, assisterende lærer. Helene kendte hjertet banke raskere. Clara, Astrids ældre søster, som havde været som en mor for hende, og som deretter blev musiklærer. Kunne det være muligt, at raskt søgte hun i en skrivebordskuff etter et fotoalbum, der hun opbevarede minder fra Beates dannelsesår. Der var det. Flere fotografier fra konservatoriet, inkluderet et, der Beate dukket op ved siden af den samme unge kvinden, når tydeligt identificerbar som nogen med Olsen-familiens træk. Tilfældigheden virkede umulig, men bevisene var der konkrete og ubestridelige. På en eller anden måde havde levende til familierne deres allerede krydset hverandre år tidligere, gennem Beate og Clara, Astrids søster. Og nu spilte Astrids søn nøjagtigt det samme favoritstykket af Beate, med den samme emotionelle tolkningen. Næste morgen kaldte Helene Astrid til kontoret, så snart hun ankom. Hushjælpen lagde umiddelbart mærke til det anderledes udtrykket i chefens ansigt. En blanding af forvirring og intens nysgerrighed. Astrid, jeg må spørge dig om noget vigtigt, begyndte Helene uden indledning. Jobbede din søster Clara ved Baradu Musikinstitut for omtrent 15 år siden. Overraskelsen i Astrids ansigt bekræftede mistanken, før hun i det hele taget svarede. Ja, fru. Hun underviste der, mens hun fuldførte musikstudiet. Hvordan vidste du det? Helene viste hende det gamle programmet med fotografiet. Fordi datteren min studerede der på samme tid. Og tilsyneladende var din søster hendes lærer. Astrid undersøgte fotografiet med øgende forbløffelse. Det er virkelig Clara. Yngre selvfølgelig, men definitivt hende. Hun så på Helene med et forvirret udtryk. For en ekstraordinær tilfældighed. Tilfældighed eller noget mere, mumlede Helene. Da sønnen din spilte i går, var det som at høre Beate igen. Den samme tolkningen, den samme følsomheden. Og nu opdager jeg, at Beates lærer var din søster. Clara snakkede altid om en speciel elev, hun havde. En ekstremt talentfuld ung kvinde, datter af en vigtig forretningskvinde. Huskede Astrid og prøvede at knytte sammen mindene. Jeg forestillede mig aldrig, at det kunne være din datter. Helene gik bort til vinduet og betragtede hagen, mens hun bearbejdede afsløringen. Det virker som om levende vore er mere sammenflettet, end vi kunne forestille os. Tror du på skæbnen? Spurgte Astrid nølende. Jeg har altid været skeptisk til det, svarede Helene og snuddede sig for at møde hende. Jeg har bygget livet mit på troen på, at vi er arkitekter af vor egen vej. Men dette, hun gjorde en gest mod fotografiet, dette får mig til at stille spørgsmål. En reflekteret stilhed sænkede sig mellem dem. Begge tabte de egne tanker om de mystiske vejene, som havde ført levende deres til at krydse hverandre igen. Jeg vil gerne invitere sønnen din, sagde Helene til slut. Raphael fortjener at spille på et instrument, som er hans talent værdig. Pianoet vort har været praktisk talt forladt i årvis. Astrid nølte tydeligt splittet. Det er vældig generøst, fru, men jeg ved ikke om... Det er ikke bare generøsitet, afbrød Helene. Jeg indrømmer, at det er noget egoistisk med invitationen. Og høre den musikken igen på den måden. Det var som at genvinde et stykke af fortiden, jeg troede var tabt for altid. Etter en kort refleksion nikkede Astrid. Jeg skal snakke med ham. Raphael ville blive beæret, er jeg sikker på. Lørdag eftermiddag kom Raphael Olsen ind i Vasconcelos herskabshuset for første gang. Astrid observerede sønnen med diskret stolthed, mens Helene personligt ledede ham til hovedsalongen, der det imponerende Steinway-flygelet ventede. Det er storslot, mumlede den unge manden, og nærmede se instrumentet erbødig. Fingrene hans gled let over elfenbenstangenterne, uden at trykke dem ned, som om han gjorde det tjent med teksturen. Det blev købt for 10 år siden til en veldedighetskoncert, vi arrangerede her, forklarede Helene. Siden da har det sjældent blitt brugt. En sløsing med tanke på kvaliteten. Raphael nikket, fortsat optaget af at betragte pianoet. Han virkede at samle mod til noget.
Kan jeg? Spurgte han til slut og pegte på krakken. Vær så god. Den unge manden satte sig, justerede holdningen og placerede hindene. Efter et øjebliks koncentration begyndte han at spille. Ikke den kendte Nocturne, men Chopins ballade nummer 1 i G-mol, et teknisk mere udfordrende og emotionelt intenst stykke. Helene observerede, fascineret, transformationen, som skete foran øjnene hendes. Den generte tenåringen forsvandt fuldstændig, erstattet af en moden og selvsikker kunstner, som beherskede instrumentet med overraskende autoritet. Noterne flød gennem salongen og fyldte hvert hjørne af herskabshuset med en vitalitet, som længe havde været fraværende fra det rummet. Da den sidste noten klang ud, hang en ærbødig stilhed over rummet. Helene indså, at hun ikke var alene i sin beundring. Robertine, Joachim og 2 andre ansatte i huset havde diskret samlet sig ved indgangen til salongen, tiltrukket af den exceptionelle musikken. Ekstraordinært, sagde Helene med genuin beundring. Du har en sjælden gave, Raphael. Den unge manden rødmede let og genvandt lidt af genansen. Tak, frue. Dette pianoet er... Det er som om det svarer på tankene mine, før jeg i det hele taget rører tangentene. Det er akkurat slik Beate beskrev det, bemærkede Helene med et melankolsk smil. Hun sagde, at et godt piano ikke bare er et instrument, men en samtalepartner. I over en time spilte Raphael forskellige stykker og vekslede mellem komponister og stiler med imponerende alsidighed. Helene observerede, stadig mere overbevist om, at hun var vidne til noget utovernaturligt talent. Noget, som virkede som en fortsættelse af Beates musikalske tilstedeværelse, som om datterens kunstneriske ånd fandt udtryk gennem denne unge mandens hænder. Da han endelig tog en pause, tilbød Helene forfriskninger på terrassen. Mens Astrid hjalp til med serveringen, kom forretningskvinden med et uventet forslag. Raphael, jeg vil gerne, at du vurderer at bruge dette pianoet regelmæssigt til studierne dine. Dette instrumentet fortjener at blive spillet, og du fortjener et instrument, som er dit talent værdig. Den unge manden spærrede op øjnene, tydeligt overrasket. Du låner mig pianoet. Jeg tilbyder, at du kommer og øver her, når du ønsker. Joachim kan hente dig på konservatoriet og bringe dig hjem etterpå. Det ville være en gunstig ordning for alle. Raphael så på moren og søgte vejledning. Astrid virkede like overrasket, men det var et glimt af stolthed i øjnene hendes, som hun ikke kunne skjule. Det er ekstremt generøst, frue, svarede den unge manden med en modenhed, som overgik hans alder. Jeg ville være beæret over at acceptere, hvis det ikke er til bry. På ingen måde, forsikrede Helene. Hun nølte kort, før hun lagde til. Faktisk, hvis du ikke har noget imod det, vil jeg gerne høre dig af og til. Din musik giver liv til dette huset. Ugene, som fulgte, bragte en gradvis forvandling til Vasconcelos herskabshuset. 3 gange i ugen kom Raphael for at øve på Steinway-flygelet, og bragte med sig en vitalitet, som længe havde været fraværende fra det rummet. Lyden af klassisk musik rungede gennem korridorerne, og fik huset til at puste igen, som en organisme, som vågner fra en lang dvale. Helene, som overraskede sig selv, begyndte at justere timeplanen sin for at være til stede under nogen af øvelsesøgtene. Sittende diskret i en lænestol i salongen, jobbede hun på laptoppen sin, mens den unge pianisten udførte stadig mere komplekse stykker. Hertil udvekslede de kommentarer om kompositionerne eller tolkningen, korte, men betydningsfulde øjeblik af forbindelse. For Astrid var det at observere dette uventede forholdet udvikle sig en kilde til modstridende følelser. På den ene side følte hun en enorm stolthed over at se sønnen sin blive værdsat for sit genuine talent. På den andre side kunne hun ikke undgå en følelse af ængstelse. Det er som om hun var vidne til, at sønnen krydsede den usynlige grænse til en verden, hun aldrig helt ville tilhøre. Raphael har ikke sluttet at snakke om pianoet siden lørdag, kommenterede Lovise under middagen nogle dage efter brorens første besøg i herskabshuset. Jeg har aldrig set ham så begejstret. Fru Vasconcelos var vældig generøs, svarede Astrid med et behersket smil. Det er en unik mulighed for ham. Han sagde, at hun sitter og lytter, mens han spiller, fortsatte tenåringen nysgerrig. Er det ikke rart? Liksom hun er en super vigtig og rig forretningskvinde, og så sitter hun bare der og lytter. Raphael, som hittil havde været tavs, greb ind. Det er ikke rart, Lovise. Hun forstår musik, og jeg tror, hun savner datteren sin. Astrid så på sønnen med overraskelse. Hvorfor siger du det? På måden hun ser ud, når jeg spiller visse stykker. Som om hun ser en anden person gennem mig. Den unge manden tog en eftertænksom pause. Det må være vanskeligt, ved du, at have alt penge kan købe.
men ikke have den eneste person, som virkelig betyder noget. Sønnens modne opfatning imponerede Astrid. Rafael havde altid været observant, men verbaliserede sjældent sine indtryk af andre mennesker med slik klarhed. Det var noget i forholdet til Helene, som vækkede nye sider ved hans personlighed. På herskabshuset fortsatte subtile forvandlinger at finde sted. Helene begyndte at spise middag regelmæssigt i spisesalen, hun sjældent brugte, og inviterede af og til Astrid til at blive med hende. Samtalene, som i udgangspunktet var centreret om praktiske emner, blev gradvis mere personlige. En af disse kvældene efter en lang arbejdsdag overraskede Helene Astrid med et uventet spørgsmål. Har du vurderet at acceptere tilbuddet mit om lånet til atelieret dit? Astrid nølte og lagde gaflen forsigtigt på tallerkenen. Jeg har tænkt mye, frue. Det er sin utrolig mulighed, men jeg vil ikke kompromittere min uafhængighed eller virke utaknemmelig ved at acceptere endnu mere af din generøsitet. Helene observerede hende med et analytisk blik, som om hun vurderede en kompleks kontrakt. Uafhængighed er noget, jeg værdsætter dybt, Astrid. Jeg vil ikke tilbyde noget, som kunne kompromittere din. Likevel ville jeg foretrække at bygge min vej gradvis. Kanskje starte med noget mindre, som jeg kan styre uden for store risikoer. Et uventet smil dukkede op i Helenes ansigt. Ved du hvad, som er interessant? De fleste ville have accepteret umiddelbart, uden at vurdere de langsigtige implikationerne. Din forsigtighed viser akkurat, hvorfor du fortjener muligheden. Samtalen blev afbrudt af Helenes mobiltelefon. Forretningskvinden tjekkede skærmen med et udtryk, som blandede overraskelse og noget, som lignede frygt. Undskyld mig, jeg må svare, sagde hun og rejste sig raskt. Astrid fortsatte måltidet alene og reflekterede over tilbuddet og den gradvise ændringen i forholdet til chefen. Minutter senere kom Helene tilbage til rummet, synlig rystet. Noget sjældent at bevidne. Noget galt, fru? Spurgte Astrid bekymret. Helene forblev tavs i nogen øjeblik, som om hun diskuterede med sig selv, om hun skulle dele informationen eller ikke. Det var Beate, sagde hun til slut. Datteren din? Ja, hun kommer tilbage til Norge næste uge. Helene satte sig sagte, fortsat bearbejdende nyheden. Efter 15 år har hun endelig bestemt sig for at komme tilbage. Det er fantastisk, er det ikke? Astrid observerede nøje det komplekse udtrykket i Helenes ansigt. Det var ikke bare glæde, men en blanding af håb, ængstelse og noget, som lignede panik. Det er uventet, svarede forretningskvinden og valgte ordene nøje. Hun nævnte, at hun leder efter nogen. En gammel musiklærer, som havde stor indflydelse i hendes liv. Astrid kendte en frysning langs ryggraden. En musiklærer? Ja. Tilsyneladende har denne læreren nylig haft vanskeligheder, og Beate fik vide det via sociale medier. Hun vil takke personligt for indvirkningen, hun havde på hendes udvikling. Ville det være Clara? Min søster? Helene nikkede sagte. Tilfældigheden ville være for ekstraordinær til at ignoreres, synes du ikke? Specielt med tanke på alt, vi har opdaget de sidste uger. En tæt stilhed sænkede sig mellem dem, mens begge bearbejdede implikationerne af den nye udviklingen. Brikkerne i puslespillet syntes at falde på plads i et mønster, som udfordrede ren tilfældighed. Hvad skal du gøre? Spurgte Astrid til slut. Jeg skal tage imod hende selvfølgelig, og jeg tror, jeg må fortælle hende om dig og Rafael. Om forbindelserne, vi har opdaget. Helene tog en pause og betragtede det urørte vinglasset foran sig. 15 år er lang tid, Astrid. Jeg ved ikke, hvem Beate har blivet, eller om hun kan tilgive den, jeg var, da vi blev skilt. Tilgivelse afhænger sjældent af, hvor mye vi fortjener det, men af, hvor mye den andre elsker, bemærkede Astrid mygt. Og ægte kærlighed forsvinder aldrig helt. Den bare forvandles. Helene løftede blikket, overrasket over dybden i observationen. Har du altid haft denne visdommen? Eller var det noget i livet lærte dig? Lidt af begge deler, kanskje. Når man lever med lite, lærer man at værdsætte det, som virkelig betyder noget. I dagene, som fulgte, gennemsyret en nervøs energi herskabshuset. Helene, normalt personificeringen af ro under pres, viste subtile tegn på angst. Tjekkede gentatte gange arrangementerne for datterens ankomst, omorganiserede detaljer i rummet, som havde været urørt i 15 år. Gennemgik den planlagte menuen for det første måltidet sammen. Du virker nervøs, bemærkede Rafael en eftermiddag, efter at have afsluttet sin pianopraksis. Den unge manden, i udgangspunktet så reserveret, havde gradvist fået nok selvtillid til mere direkte samtaler med Helene. Er det så tydeligt? Forretningskvinden smilte med uvanlig selvironi.
Lidt. Holdningen din er anderledes, når du overvåger forberedelserne. Mere rigid, som om du beskytter dig selv. Helene observerede den unge manden med skjult beundring. Du har en bemærkelsesværdig observationsevne, Rafael. Du minder meget om Beate i den alderen. Altid opmærksom på detaljer, de fleste ignorerer. Mamma siger, det er et familietræk. Bedstemoren min var også slik ifølge hende. Et spørgsmål hang i luften udtalt, men til stede, om Rafaels far, en figur, som aldrig blev nævnt i samtalene på herskabshuset. Helene respekterede stilheden og forstod instinktivt, at det var historier, som trængte tid for at blive delt. Vil du forsætte at komme og øve, når Beate er her? Spurgte hun og ændrede subtilt emnet. Jeg ved ikke, om det ville være passende, svarede den unge manden nølende. Jeg vil ikke blande mig ind i et så personligt øjeblik for der. Tværtimod, forsikrede Helene. Din musik ville være en perfekt bro. Desuden, hun tog en pause og vurderede sine næste ord. Jeg tror, Beate ville blive fascineret af at møde dig, med tanke på forbindelsen til din tante Clara. Rafael nikkede tankefuld. Verden er mindre, end den virker, er det ikke? Eller kanskje vi alle er forbundet på måder, vi ikke altid forstår. Dagen før Beates ankomst overraskede Helene alle ved at kungøre, at hun ville tilbringe ettermiddagen ude, uden at specificere destinationen. Beate, som lagde mærke til noget betydningsfuldt i morens opførsel, nikkede bare med et gåtefuldt smil, som om hun delte en uudtalt hemmelighed. Dere to konspirerer om noget, spurgte Clara observant som altid, efter Helenes afrejse. Ikke akkurat, svarede Beate med et halvt smil, men jeg kender det udtrykket hendes. Hun planlægger noget vigtigt. Forretningskvinden kom først tilbage sent på ettermiddagen og havde med se flere elegant indpakkede æsker, som hun lagde i kontoret sit uden at give nogen forklaring. Da hun blev spurgt af Louise, nysgerrig som enhver tenåring, smilte Helene bare mystisk og lovede, at alt ville blive afsløret næste kvæld. Jeg har arrangeret en speciel middag, kunggjorde hun endelig under frokosten næste dag. Jeg vil gerne, at alle klæder sig formelt. Det er en vigtig fejring. Erklæringen førte til nysgerrige blik og livlige spekulationer. Astrid, som kendte chefens præference for kontrol og detaljeret planlægning, tilbød sig umiddelbart at hjælpe til med forberedelserne. Alt er allerede ordnet, forsikrede Helene med uvanlig ro. Og i kveld vil du være vor gæst, ikke arrangøren? Klokken 19 som aftalt samlede alle sig i hovedsalongen, klædt i det bedste de havde. Helene havde lejet ind et eksternt servicepersonel, noget hun sjældent gjorde, og foretrak vanligvis Astrids diskretion og effektivitet. Middagsbordet, udvidet til sin maksimale kapacitet, var dekoreret med forsaggjorte arrangementer af hvide orkideer og krystaller, som reflekterede den mygge belysningen. Helene kom ned trappen sidst, iført en kjole ingen nogensinde havde set. En midnatsblå model, elegant enkel i snittet, men ekstraordinær i de håndlagte detaljerne. Stoffet flød som vand rundt hendes slanke figur og skabte en effekt af bevægelse selv, når hun stod stille. Den var ikke prangende luksuriøs som hendes vanlige klæder, men den havde en autenticitet og en tilstedeværelse, som umiddelbart fangede blikket. Mamma, du er fantastisk, udbrød Beate genuint imponeret. Den kjolen er anderledes end alt, jeg har set dig i. Helene smilte med en uvanlig glans i øjnene. Den er speciel af mange grunder. Hun vendte sig mod Astrid, som observerede scenen med et mærkeligt rørt udtryk. Ikke sandt? Spørgsmålet, som virkede gådefuldt for de andre, fik Astrids øjne til at sprætte op i genkendelse. Hvordan vidste du? Jeg ville genkende arbejdet dit hvor som helst, svarede Helene mygt. Detaljerne i finishen, måtten stoffet blev manipuleret for at skabe naturlig bevægelse. Det er din signatur, selv om du ikke mærker det. De andre så forvirret mellem de to kvinderne. Clara var den første til at forstå. Har du lavet denne kjolen, Astrid? Spurgte hun med tydelig beundring i stemmen. Jeg indrømmede hushjælpen synligt rørt. Men jeg vidste ikke, at den var til fru Helene. Fru Solveig sagde, det var en speciel bestilling til en anonym kunde. Helene smilte, fornøjd med successen med sin lille konspiration. Og det er den vakreste kjolen, jeg nogensinde har ejet. Ikke på grund af prisen eller mærket, men på grund af betydningen og det ekstraordinære talentet, den repræsenterer. Før Astrid rakk at svare, kun gjorde lyden af ringeklokken ankomsten af uventede gæster. Helene gik personligt til døren og kom tilbage et øjeblik senere ledsaget af fru Solveig og 3 andre kvinder fra samfundshuset Nye Vejer. Velkommen til mit hjem.
hilste Helene med en genuin hjertelighed, som indtil nylig ville have virket helt uden for karakter. Denne middagen ville ikke været komplet uden der. Bordet, som allerede var dækket for de ekstra gæstene, blev raskt centrum for en fejring, hvis formål fortsat var mystisk for de fleste tilstedeværende. Under den første serveringen flød samtalen naturligt, med Helene, som viste genuin interesse for de personlige historierne til kvinderne fra samfundshuset. Det var først efter desserten, at Helene endelig rejste se og bag om alles opmærksomhed. Det var en højtidelighed i hendes holdning, som umiddelbart stilnede de parallelle samtalerne. Jeg takker alle for deres tilstedeværelse denne specielle kvelden, begyndte hun med fast, men rørt stemme. De sidste ukene har bragt dybe ændringer i livet mit. Ændringer, jeg aldrig troede var mulige, og som jeg vil være evigt taknemmelig for. Hun tog en pause og så direkte på Astrid. Alt begyndte med et halskæde fundet ved en tilfældighed, eller kanskje ikke så tilfældig likevel. Denne lille genstanden åbnede dør, jeg havde holdt låst i årvis. Ikke bare mellem mig og datteren min, men mellem mig og deler af mig selv, jeg havde glemt. Helene tog frem det delikate perlehalskædet, som havde startet hele denne rejsen fra en skjult lomme i kjolen. De små kuglene skinte mygt under belysningen, tilsyneladende enkle, men fyldt med betydning. Dette halskæde symboliserer noget, jeg nylig har lært, at de mest værdifulde tingene i livet ikke er de med højest pris, men de, som er fyldt med autentisk mening. At ægte menneskelige forbindelser er uendelig mere værd end nogen materiel ejendom, og at det aldrig er for sent at anerkende disse essentielle sandhederne. Hun vendte se mod Beate, som observerede scenen med tårervåde øjne. Jeg gav dette halskæde til datteren min for 16 år siden, og sagde, at perlene symboliserede, hvordan modgang kan forvandles til skønhed. I dag repræsenterer det noget mere genforening. Tilgivelse og løftet om en fremtid, der vor fejl ikke definerer os permanent. Helene nærmede sig Astrid, som forblev siddende synlig rørt af øjeblikkets intensitet. Og det er derfor, jeg vil give dette halskæde til dig, Astrid. Ikke som en gave fra chefen til den ansatte, men som et symbol på taknemmelighed fra en kvinde til en anden, for at have bragt lys, da det bare var skygger. For du har mindet mig, gennem dit stille eksempel, om hvad som virkelig betyder noget i livet. En rørende stilhed sænkede sig over bordet, mens Helene forsigtigt lagde halskædet i Astrids skælvende hænder. Hushjælpen så på den dyrebare genstanden, ude af stand til at formulere ord i nogen øjeblik. Fru Helene, jeg kan ikke acceptere noget så værdifuldt, sagde hun til slut med gråt kvalt stemme. Værdien ligger ikke i perlene, men i det, de repræsenterer, insisterede Helene mildt. Og ingen fortjener dette symbolet mere end dig. Astrid accepterede gaven med stille tårer rendende ned over ansigtet. Clara, som sat ved siden af søsteren, klemte hånden hendes i stille støtte, like rørt af scenen. Helene var imidlertid ikke færdig. Hun vendte tilbage til bordenden, da en elegant mappe ventede. Denne middagen er imidlertid ikke bare for at fejre fortiden og nåtiden, men hovedsageligt for at lægge grundlaget for fremtiden. Hun åbnede mappen og afslørte officielle dokumenter med Vasconcelos ejendomslogo. Jeg har glæden af at officielt kungøre oprettelsen af Atelier Nye Væger, en udvidelse af samfundshuset, men med eksklusivt fokus på professionel oplæring inden søm og modedesign. Kvinderne fra samfundshuset udvekslede overraskede blik, mens fru Solvej holdt hånden for munden i tydelig chok. Atelieret vil drives i egne lokaler, allerede købt af Vasconcelos stiftelsen, og vil ikke bare tilbyde teknisk oplæring, men også vejledning inden entreprenørskab og tilgang til mikrokreditordninger for de, som ønsker at starte egne virksomheder. Helene tog en strategisk pause og vendte se igen mod Astrid. Og for at lede dette projektet er ingen mere kvalificeret end Astrid Olsen, ikke bare på grund af hendes exceptionelle talent med nålen, som denne kjolen beviser, men på grund af hendes integritet, udholdenhed og evne til at inspirere andre kvinder gennem sit eksempel. Afsløringen faldt som en stille bombe over bordet. Astrid forblev fuldstændig ubevægelig, som om hun ikke klarede at bearbejde det, hun netop havde hørt. Raphael og Louise så på moren med udtryk som blandet chok og enorm stolthed. Jeg forstår ikke, klarede hun til slut at artikulere. Tilbyder du mig en job? Jeg tilbyder et partnerskab, korrigerede Helene bestemt. Jeg vil ikke, at du skal slutte at jobbe i herskabshuset umiddelbart. Det ville være egoistisk af mig at fratage mig din tilstedeværelse fuldstændig. Men jeg vil gerne, at du deler tiden din mellem her og atelieret, og gradvis overfører dig helt dit, når du er komfortabel med overgangen.
Astrid så på barnet sine og søgte en forankring i virkeligheden, som pludselig virkede ændret. Rafael nikkede opmuntrende, mens Lovise praktisk talt vibrerede af behersket begejstring. Det er din drøm, mamma, sagde den unge pianisten mygt. Du har alltid snakket om at ha dit eget atelier en dag. Men i mye mindre skala protesterede Astrid fortsat forvirret. Noget enkelt, bare for at supplere familieindtægten. Hvorfor begrænse dig, når talentet dit tydeligt fortjener en større scene, spurgte Helena. Samfundshuset har allerede bevist, at det er etterspørgsel, håndlavede kvalitetsprodukter. Med rigtig struktur og visionært lederskab er potentialet praktisk talt ubegrænset. Fru Solveig greb ind med den autoritet, hendes mange års erfaring gav hende. Astrid, du har altid været den mest talentfulde blandt os. Jentene opsøger dig stadig for vejledning i de mest komplekse detaljerne. Det ville være en velsignelse at have dig i spidsen for dette projektet. Det milde, men vedvarende presset overvandt til slut Astrids indledende modstand. Med fortsat kvælvante, men stadig fastere stemme, accepterede hun forslaget, noget som udløste en bølge af spontan applaus rundt bordet. Helene hævede glasset sit i en skål. Til Atelier Nye Vejer og dets første direktør. Alle fulgte entusiastisk op skålen. Beate, som observerede scenen med tydelig anerkendelse, bøjede sig for at viske noget i øret på moren, som fremkaldte et strålende smil som svar. Fejringen fortsatte ud over kvælden, med Rafael, som til slut flyttede til pianoet, hvor han snart fik selskab af Beate. Sammen skabte de et improviseret lydspor for anledningen. Hun foreslog melodier, som han dygtigt forvandlede til sofistikerede arrangementer, og skabte en magisk atmosfære, som perfekt kompletterede øjeblikket af kollektiv transformation. Astrid, som et øjeblik var isoleret i et roligt hjørne af rummet, betragtede perlehalskædet i hænderne, fortsatte i færd med at bearbejde alt, som havde sket. Clara nærmede sig stille og satte sig ved siden af hende. Du fortjener hver bit af dette, søster, sagde hun mygt. Du har altid været den stærke, den som bar verden på skuldrene uden at klage. Jeg kan fortsat ikke tro det, indrømmede Astrid. Det virker som en drøm, jeg kommer til at vågne fra når som helst. Det er virkelig, og det er bare begyndelsen. Søstrene observerede scenen foran dem. Helene og Beate nå side om side ved pianoet med Rafael, som prøvede at lære en enkel melodi, han tålmodigt underviste. Lovise snakkede livligt med fru Solveig om kjoledesign. Kvinderne fra samfundshuset følte sig helt hjemme i det luksuriøse miljøet og delte historier og latter. Ved du hvad, som er mest ekstraordinært? Reflekterede Astrid. Hvordan en enkelt genstand kan udløse så mange forandringer. Hvis jeg ikke havde fundet det halskædet, nogen ting er ment at ske, svarede Clara med sin karakteristiske ro. Kanskje ikke i det specifikke øjeblikket, eller på den nøjagtige måden, men vejer, som skulle krydse hverandre, finder til slut hverandre. Senere, da de eksterne gæstene havde dratt og herskabshuset gradvist stilnet, fandt Helene Astrid på verandaen, betragtende hagen oplyst af fuldmånen. Angrer du på, at du accepterede? Spurgte hun og sluttede se til hende i den natlige kontemplationen. Ikke angrende, svarede Astrid tankefuldt. Bare overvældet af ændringernes hastighed. For 3 måneder siden var jeg bare som en anden hushjælp, som søgte job. Nå er du direktør for et transformerende projekt og en uvurderlig ven, fuldførte Helene med uvanlig mildhed. Men for mig var du aldrig bare en ansat selv i begyndelsen. Det var noget ved dig, som fascinerede mig. En værdighed, en stille styrke, jeg instinktivt genkendte, selv uden at indrømme det for mig selv. Du har heller aldrig bare været en chef for mig, bekendte Astrid. Helt fra begyndelsen så jeg noget i dig, som mindede mig om mig selv. Beslutsomheden, evnen til at ofre for det, du tror på, den voldsomme loyaliteten til dine egne. De 2 kvinderne forblev i kontemplativ stilhed i nogle øjeblik og betragtede stjernene, som prikkede Oslos himmel. Et skue, som sjældent blev værdsat af nogen af dem i deres travle liv. Hvad sker nu? Spurgte Astrid til slut. Når Beate drar tilbage til London, når Clara drar tilbage til Portugal, når nyheden om denne situationen går over. Livet fortsætter, svarede Helene enkelt. Men ikke på samme måde som før. Nogle transformationer er irreversible, Astrid. Man kan ikke aflære visse sandheder, når man først har erkendt dem. Fra indsiden af huset nåede lyden af pianoet dem mygt. Rafael spillede nu en egen komposition. Et stykke, som blandede klassiske elementer med moderne harmonier og skabte noget helt nyt ud af etablerede traditioner.
Som denne musikken bemærkede Helene lyttende opmærksomt. Vi genkender de kendte elementerne, men de er omorganiseret til noget unikt, noget som ikke eksisterede før. Sønnen din har en ekstraordinær gave, kommenterede Helene. Og ikke bare for musik, men for at forstå mennesker. Det er en følsomhed i ham, som er sjælden i alle aldre. Som din datter, svarede Astrid. Morten Beate ser på ting, hvordan hun ser skønhed, der andre bare ville se det vanlige. Det er en speciel type intelligens. De kommer godt overens, bemærkede Helene, med henvisning til venskabet, som raskt havde blomstret mellem Raphael og Beate, forent af komplementære kunstneriske følsomheder. Næsten som familie, foreslog Astrid og fuldførte den udtalte tanken. Helene smilte uden at benægte implikationen. Kanskje det er det, vi virkelig har fundet de sidste månederne. Ikke bare tabte forbindelser eller ekstraordinære tilfældigheder, men en udvidet måde at forstå, hvad som udgør en familie. Næste morgen vågnede Vasconcelos herskabshuset gradvist til en ny virkelighed. Helene, i modsætning til vaner fra 10 år tilbage, gik ikke umiddelbart til kontoret for at tjekke e-post. I stedet slog hun sig sammen med alle for en lang frokost i hagen, der fremtidsplaner blev diskuteret med entusiasme. Beate kundgjorde, at hun ville forlænge opholdet i Norge med en måned til, slik at hun kunne deltage aktivt i lanceringen af Atelier Nye Veje. Clara, like inspiret af den sidste udviklingen, bestemte sig for at udsætte returen til Portugal og foreslog at organisere en veldedighetskoncert, som ville samle talenter fra konservatoriet, for at samle ind yderligere midler til projektet. Astrid, som gradvis accepterede sin nye rolle, begyndte at verbalisere idéer, hun havde holdt i årevis, om oplæringsprogrammer, om specifikke teknikker, som kunne læres, om måder at transformere traditionelle færdigheder til kommercielt levedygtige produkter, uden at miste den håndlagte autenticiteten. Helene observerede alt med en følelse af fuldkommenhed, hun aldrig havde oplevet i hele sin vellykkede professionelle karriere. Da ejendomsimperierne hun havde bygget, de multimillionforhandlingerne hun havde ledet, ingenting kunne sammenlignes med tilfredsstillelsen af at være vidne til blomstringen af dette nye økosystemet og meningsfulde relationer, som udviklede sig rundt hende. Den eftermiddagen, mens alle var optaget med ulike aktiviteter, fandt Helene et øjeblik til at snakke alene med Beate på kontoret. Så, hvad synes du om planen min for Astrid? Spurgte hun genuint interesseret i datterens mening. Jeg synes, den er strålende, svarede Beate oprigtigt. Og helt uventet fra den Helene Vasconcelos, jeg kendte i så mange år. Den Helene eksisterer fortsat, indrømmet forretningskvinden med klarsyn selvindsigt. Beslutsomheden, den strategiske visionen, evnen til at realisere ambitiøse projekter. Men når kanaliseres disse egenskaberne til noget, udover den enkle akkumuleringen af succes og rigdom. Det er inspirerende at se denne udviklingen, mamma. Og det får mig til at tænke på mine egne valg. På den typen mor jeg vil være for barnet mit. Helene smilte og lagde hånden på datterens. Du vil blive exceptionel, Beate. Du besitter allerede den vigtigste egenskaben. Evnen til at erkende, når du trænger at vokse og ændre dig. Efter en eftertænksom pause stilte Beate spørgsmålet, som havde hængt i luften i flere dage. Hvad sker, når vi alle drar? Vil du vende tilbage til din tidligere rutine? Nå vil ikke, svarede Helene tankefuldt. Jeg vil fortsætte at drive selskabet, selvfølgelig. Men jeg planlægger at vie mere tid til stiftelsen, specielt de nye sociale projekterne, og jeg vurderer at tage en lang ferie for første gang på 2 år. Kanskje jeg besøger London i løbet av sidste trimester av svangerskapet dit. Bliv ordentligt kendt med manden din. Hjælpe til med forberedelserne til babyens ankomst. Beates øjne lyste op med genuint håb. Det ville være fantastisk, mamma. Jeg tænker også på at invitere Raphael til at studere ved Norges Musikhøjskole i løbet af sommeren. Han har nok talent, og jeg har kontakter, som kan lette en audition. Han ville blive henrygt, kommenterede Beate. Men hvad med Astrid? Ville hun tillade sønnen sin at rejse alene? Helene smilte gåtefuldt. Ikke alene. Jeg tænkte, at kanskje hun kunne følge ham. Deltage i et udvekslingsprogram med haute couture atelier i London. Det ville være værdifuldt for udviklingen af projektet her. Beate observerede moren med fornyet beundring. Du har virkelig forandret dig, ikke sandt? Ikke bare isolerede gæster eller intentionserklæringer, men en dyb transformation i måden, du ser på menneskelige relationer.
Lad os sige, at jeg har lært at værdsætte forskellige typer investeringer, svarte Helene, med et glimt i øjnene, som blandede visdom og humor. Og nogen giver udbytte, som ingen finansiel investering nogensinde kunne tilbyde. På slutten af den dagen, da solen gik ned over det forvandlede herskabshuset, fandt Astrid et øjeblik til at sidde alene i hagen med perlehalskædet i hænderne. Hver lille kugle repræsenterede en del af den ekstraordinære rejsen, hun havde oplevet de sidste månederne. En håndgribelig påmindelse om, hvordan livet kunne fastre sig på uventede og fantastiske måder. Raphael nærmede sig stille og satte sig ved siden af moren. Er du glad, mamma? Spørgsmålet enkelt, men dybt, fik Astrid til at reflektere et øjeblik. Jeg er det, min søn. Ikke bare på grund af den professionelle muligheden, men på grund af alt, vi har opdaget på denne rejsen. På grund af alle forbindelserne, vi har dannet. Det er næsten som om skæbnen havde planlagt alt, er det ikke? Halskædet musikken, lærer Clara. Kanskje, smilte Astrid. Eller kanskje det er vi, som giver mening til hændelserne og forvandler tilfældigheder til formål gennem de valgene, vi tager baseret på dem. Raphael nikkede og forstod visdommen i morens ord. Som en musikalsk komposition. Noterne er alle der tilgængelige for hvem som helst, men det er komponisten, som bestemmer, hvordan de skal organiseres for at skabe noget meningsfuldt. Astrid omfavnede sønnen, stolt over den ekstraordinære personen, han var i færd med at blive. Sammen betragtede de himmelen, som gradvis mørknede, da de første stjernerne begyndte at dukke op, hver og en skinnende med sit eget lys, men alle deltagende i den samme enorme konstellationen, forbundet af usynlige, men ubestridelige afstander. I hovedsalongen i herskabshuset organiserede Helene og Beate gamle fotoalbum, genopdaget fælles minder og skabte rum for nye. Clara og Louise forberedte te til alle og snakkede livligt om bøger og musik. Huset, tidligere så stille og formelt, pustede nå med fornyet vitalitet. Ikke bare et luksuriøst fysisk rum, men et ægte hjem, der forskellige historier flettede sig sammen for at danne en rigere og mere meningsfuld fortælling. Det delikate perlehalskædet, som havde startet hele denne rejsen, hvilte nu rundt Astrids hals og symboliserede ikke bare transformationen og modgang til skønhed, men også kraften i autentiske menneskelige forbindelser til at overskride sociale barrierer, helbrede emotionelle sår og skabe nye veje, da det tidligere bare fandtes mure. Som Helene havde bemærket, er nogle transformationer irreversible. Når vi først erkender visse essentielle sandheder om hvad som virkelig betyder noget i livet, om familiens flyttende natur og menneskets evne til vækst og fornyelse, er det ingen vej tilbage til den tidligere uvidenheden. Det genstår bare at gå fremover og inkorporere disse lærdommene i en utvidet vision om, hvad det virkelig betyder at leve med mening og forbindelse. Og slik, under den samme stjernehimlen, som dækkede Oslo, fandt to familie, tidligere adskilt af omstændigheder, social klasse og livserfaringer, se nå forent af noget kraftigere end nogen. Forskel den gensidige anerkendelsen og deres fælles menneskelighed, og den bevidste beslutningen om at værdsætte båndene, som forente dem over enhver barriere, som kunne skille dem slot på historien.